Du har sikkert hørt om mindfulness. Mindfulness kan hjælpe mod stress, mod overvældende tanker, overvældende følelser og gøre en mere robust og fleksibel i sit liv. Du har chancen nu for at lære mindfulness på en ny måde, hvis du reserverer din plads på det næste mindfulness-hold. Det hedder Mindful Mandag. Men hvad er mindfulness egentlig? Mindfulness handler om at blive mindful opmærksom. Prøv lige nu at lukke dine øjne. Og observer, hvad du har af tanker lige nu. Som om tankerne bare strømmer igennem dit hoved. Læg mærke til, at der er mange tanker. Lige nu er du opmærksom på dine tanker, at du har tanker, og du er bevidst om dem. Imens. Og du må gerne åbne øjnene igen. Så det nævne, vi alle sammen har evnen til at gå ind og tjekke vores tanker, opdage, at de er der, men vi bruger den ikke ret meget. Som regel så løber tankerne af med os, og vi er inde i tankerne. Så i mindfulness, der træner man den her evne til at gå ind i tankerne. I slutningen af videoen her, der vil jeg demonstrere en teknik til at finde ro. Det er det, de fleste forbinder med mindfulness. Men mindfulness handler faktisk også om at være mere skarp i den måde, man oplever sine sanser, sine tanker og følelser på, så man er i stand til at bearbejde dem. Det er nogle af de ting, vi lærer på Mindful Mandag. Men vi finder selvfølgelig også ro, så der er en teknik, der specielt handler om at finde ro, og der er en teknik, der handler om at få kontakt til at dyrke positive følelser. Så netop fordi Mindfulness Mandag er en meget praktisk måde at dyrke mindfulness på, så kommer man hurtigt langt, og man kan anvende de her teknikker til nogle bestemte formål. Alt i alt så kan det give mere overskud, energi, mere livsglæde, og gøre mere tilfreds med alt, hvad der foregår i ens liv, og mere robust og fleksibel. Der er mange fordomme om mindfulness. En af fordommene er jo, at man sidder og tømmer sit hoved for tanker, og det passer ikke. Der er nogle typer af meditation, hvor det er, man arbejder for det. Mindfulness, det handler ikke om det. Det handler heller ikke om, at man skal skubbe tankerne væk. Det er enormt anstrengende. Så det handler om at være ikke anstrengende, når man dyrker mindfulness. Så er der også nogen, der tænker, at man sådan skal høre en app hele tiden, der styrer en til at komme igennem, hvad man skal opleve. Det er ikke, altså det kan være en hjælp, men det er ikke meningen. Og i Mindful Mandag gør vi en del ud af, at du skal lære at bruge teknikkerne selv, fordi det er hjernetræning, men det er også noget, du skal bruge i dit eget liv. Man kan sidde på gulvet, hvis man vil, men man kan også sidde på en stol, så der er ikke nogen krav her til, at man skal sidde i en særlig stilling, eller ligge på gulvet, eller noget som helst. Det er helt op til en selv, så vi har stole, og vi har jo andre muligheder også. Det er meget uformelt, meget praktisk orienteret. Det er meningen, at du skal anvende i dit eget liv, og derfor gør vi også en del ud af det. Der er nogle steder, hvor det handler om bare at fokusere på vejrtrækningen, eller fokusere på én lille bitte tanke. Og det er også en måde at dyrke mindfulness på, og en del af det har vi i Mindful Mandag, men vi bruger faktisk alle sanseindtryk. Og det, synes jeg selv i hvert fald, gør det nemmere at komme i gang med, fordi der er ikke rigtig nogen distraktioner på samme måde. Nu vil jeg demonstrere den her teknik, ro og ro. Hvis du er interesseret i at komme på kurset, så skynd dig ind på hypnotiseret.dk/mindfulmandag og reserver en plads. Men hvis du er interesseret i at prøve ro og ro, så sæt dig godt til rette eller lig ned. Luk øjnene og læg mærke til dine udåndinger. Hver gang du ånder ud, så slapper du en lille smule af i bryst og mave. Og så tænk ordet ro på hver eneste udånding. Ro på udåndingen. Og lad den ro brede sig som en dejlig afslapning. En ro i kroppen.
og samtidig noget, du fylder dit hoved ud med. Der er kun ro endnu. Og så brug også ordet og på indåndingen. Så det bliver til ro. Og ro. Og så videre. Og mærk, hvordan roen breder sig i kroppen. Og lad den her proces fortsætte. Du kan gentage øvelsen efter videoen. Læg mærke til, hvordan du har det nu. Og så åbn øjnene. Man kan ret hurtigt skabe ro ved at lave forskellige øvelser. Jeg håber, at du kan bruge ro og ro til noget. Det er ikke som sådan en del af Mindful Mandag, men det er et godt eksempel på, hvordan det er muligt at skabe ro meget hurtigt. På Mindful Mandag, der lærer du 5 andre teknikker, der har forskellige formål, som sagt. Jeg håber, at det her det var interessant. Jeg håber, at du går ind og kigger på hypnotiseret.dk/mindfulmandag for at melde dig til kurset og ikke mindst sidde sammen med mig 8 mandage og arbejde med at blive mere mentalt robust, fleksibel, finde ro og blive mere skarp i dine tanker, følelser og sanseindtryk. Tak fordi du så med.